smil, der er glad, at det er festival. Folk, der kom og så, havde det vist okay. Helt okay. Og det havde dem, der stod bag det hele, vist nok også. Men for mig er det, det her plads her, at det er top fedt. Silhuetten i Kongens Have i Odense er en festival for udviklingshemmede. Hvad er det, I laver, Christian? Det er en vedtryk t-shirt. Men den er også arrangeret af udviklingshemmede. Musikken og t-shirt og alt muligt. Han og 7 andre har været med til at bestemme det hele, lige fra maden til musikken. Jeg er vild med det, og jeg sidder bare bing, så er jeg klar, så er jeg okay, jeg er med. Det er eventbyrået LaVook Entertainment, som har fået ideen at give de udviklingshemmede mere ansvar. Ja, det vi tror på er, at det er godt at være med i maskinrummet, og det er godt at have indflydelse på sit eget liv, og det er godt at have indflydelse på sit eget arbejdsliv. Og spørger man hovedpersonerne, hvordan det er gået. Jeg er også stolt mig selv. Det ved jeg godt, ikke? Så fornemmer man en vis portion selvtilfredshed. Vil du sige, at det her arrangement, det kører snorlige? Ja. Eller rettere, en stor portion. Det er perfekt. Så ja.